Godmorgen og velkommen til en omgang tennis fra terrassen, hvor vi skal have samlet op på de sidste kampe fra første runde, og dermed også opsamling på tredje dagen fra French Open, hvor jeg fik jo sagt i går, at man skulle holde øje med Simon Mathieu-banen, fordi det lignede nogle dramatiske kampe, der skulle finde sted der. Det var noget slud, og man skulle bare blive på Chatrier-banen, hvor man også var dagen før, for det var simpelthen drama hele dagen igennem. Det startede med Alex Zverev, som egentlig var oppe 2-1 i sæt og havde brudt John Millman i fjerde sæt, kunne save kampen hjem. Men det skal ikke være nemt med tyskerne i øjeblikket, som endte med at skulle bruge 4 timer og 8 minutter i turneringens indtil videre længste kamp for at nedlægge australieren. Det skal jo åbenbart ikke være nemt med Zverev i sidste uge. Han vandt jo titlen i Genève i lørdags. De tre sidste kampe, han spillede der, gik i 3 sæt og starter altså med 5 sæt her. Han er på hårdt arbejde i øjeblikket i tyskerne, men han kan åbenbart holde til det. Den kamp blev fuldt op af Osaka, som kom så ringe afsted i en Grand Slam-turnering, som en verdensætter næsten kan forestille sig at komme. 6-0 lød cifrene i Svitlovas favør, da første sæt var afsluttet. Et sæt, hvor Osaka vandt 0 point på sin anden serve. Det er en skidt start af den første seedede i en Grand Slam-turnering, og i øvrigt hende, der har vundet de seneste 2 Grand Slam-turneringer. 2 gange i anden sæt servede Svitlova for kampen. Begge gange fik Osaka brugt tilbage, og da hun så også nappede tiebreaken i anden sæt, så var der udsolgt hos Svitlova. 6-1 til Osaka fik hun reddet den land, og dermed 15. sejr i træk i Grand Slam sammenhæng. Men det holdt hårdt, og i næste runde venter Azarenka. Det ser ikke ud til at blive nemmere. Og så lukkede det på den bane med Simona Halep, der også kunne bruge 3 sæt på at komme videre, dog ikke i helt samme dramatiske façon. Så fik vi Lygte videre, Lygte Nielsen videre med hans hollandske makker, Robin Haase. De tabte første sæt 6-3. Anden sæt får de hævet hjem med 7-6. Og så sidder de godt og grundigt på det og fik hævet niveauet i forhold til første sæt. Det er super, så har vi endnu en dansk kamp at se frem til French Open. Der var hele 5 damekampe i tirsdagens program, der blev afgjort på under en time. Og prisen for den ringeste bedrift, den stod Tatisvili for. Hun tabte 6-0, 6-1 til Sakkari på bare 55 minutter. 5 kampe på under en time, men der var også, et par af herrene, som ikke ville stå tilbage for de damer, der luskede hurtigt ud af bagdøren. Bernard Tomic gad som sædvanlig ikke. Fjort, hvorfor skal man bruge tid på ham? Men han fik 6 partier på en time og 22 minutter. Cameron Norrie mødte en kvalspiller, fik høvl 5 partier i en time og 24 minutter. Bye bye, så kan I tage hjem igen. Og så skal vi også lige runde kæmpen i Ivo Karlovic, som var op imod Feli Lopez. Det var en kamp, hvor det samlede den samlede aldersklasse nåede 75 år. Karlovic høvlede 35 s'er afsted på 4 sæt, som han i en kamp han vandt. Og dermed blev han den ældste vinder af en Grand Slam kamp siden Ken Rosewall i Australian Open i 1978. Og ikke mindst den ældste vinder i en Grand Slam kamp i French Open siden Torben Ulrik, mine damer og herrer, der er garanteret nogle af jer derude, der er gammel nok til at kunne huske Torben Ulrik som aktiv. Det er jeg desværre ikke, men jeg har hørt om ham. Han er en legende. I 1973 på stedet han at vinde her, som den indtil videre ældste i French Open. Vi skal lige se lidt frem på dag 4. Så er Federer og Nadal i aktion, begge to mod tyskere, pudsigt nok. Federer er oppe imod Oscar Otte, som ikke engang på stedet at kvalificere sig. Ind i turneringen han tabte den sidste kvalkamp, og kommer så med som lucky loser og skal nu møde Roger Federer. Det ligner det, de på engelsk kalder en tall order. Oscar har aldrig mødt en spiller højere rangeret end nummer 62 i verden. Og så her på center court mod Roger Federer. Værsgo og spis. Nadal er oppe imod Jannik Martin, der jo i kvalifikationen slog Michael Torpegaard ud. Ja, mine damer og herrer. Men ellers så er der bunkevis af fede kampe i vente. Der er for eksempel Nishikori mod Tsonga. De har mødt hinanden 10 gange i karrieren. En gang tidligere har de stået over for hinanden i French Open. Der vandt Tsonga i 5 sæt. Et drama i vente. Cilic møder Dimitrov. Der er ikke rigtig nogen. Det er de to, der er kendt for at gøre tingene nemt for sig selv. Det kunne også udvikle sig til et drama. Så glæder jeg mig også til at se Wawrinka mod Christian Garin. Garin er en af de få spillere i år, der har nappet 2 titler. Begge to på grus. Siden et tidligt exit i Wimbledon sidste år, og han skiftede træner, så er det kun gået fremad for chileneren. Det kan blive et brag af en match. Og det tror jeg også, det kan gå hen og blive mellem Petra Martic og Kristina Mladenovic.
Mladenovic er altid klar til at give den en mægtig skalle her i Paris foran hjemmepublikummet, og Martins har vist rigtig god form, var fuldstændig overlegen i første runde og har tidligere i år taget en titel, også på grus. Det kan blive en forrygende kamp. Og ellers så er Pliskova, Svitolina, Sloane Stephens, Kiki Bertens, Muguruza, Tsitsipas i aktion i dag. Det bliver en fed dag for French Open. Og husk jo, som vanligt, tjek hjemmesiden for seneste nyheder, optagter, videoer og tweets, så er du godt opdateret på alle de kampe, der foregår rundt omkring på Roland Garros-anlægget. Ellers må du bare have en rigtig dejlig onsdag. Vi ses igen i morgen.